Henrik, du har lavet en bog om straffesparkets mystik. Hvorfor har du overhovedet kommet på den idé? Jeg har altid været fascineret af straffesparket og de ting, som sker omkring det. Jeg synes, at det er sådan på en eller anden måde, så er det sådan fodboldens essens sådan pakket helt ned i en sådan samme suppetærning med spænding og drama. Det er dødspændende simpelthen. Og hvorfor, hvor lang tid har det taget dig at lave den bog? Altså sådan fra det første, jeg skrev, og til bogen nu er færdig, har det taget cirka et års tid. Og, ja. Lars, jeg kan huske, at du engang var med i Parma umiddelbart efter, at jeg havde slået Real Madrid. Ja. Og der får Parma et straffespark, og vi bliver nødt til at sige, at Sola han scorer. Men du er ikke helt tilfreds med omstændighederne omkring det. Kan du fortælle lidt om, hvad det handler om? Ja, det handler lidt om, at jeg har en strategi, og havde en strategi på, når der var straffespark. Og det mener jeg, alle mål, man skal have. De skal have en strategi, så de ikke bare står og lige lader sig falde et eller andet til en tanke, der kommer ind. Så man skal have en strategi, som du så skal følge. Ja. Og den strategi var meget afhængig af, at jeg ikke fik at vide, hvor de forventede skytten sparkede, fordi så ville jeg vidste, at jeg selv ville blive påvirket af det, når man står der. Og desværre kom min gode træner til at sige det til mig på vej i bussen. Og det ærger jeg mig over. Jeg sagde det også til ham, det er, vi skulle aftale for fanden. Altså. Men det var så, hvad der skete. Og ganske rigtigt, Sola løb til bolden og sparkede modsat af, hvor jeg gik til den. Så det var sgu ærgerligt nok. For altså, yep. Selvfølgelig havde jeg taget den jo. Klart. Jeg husker da lidt som om, at du sagde, at der havde ligget nogle papirer på i trænerrummet. Men det var altså fordi, Kim, fordi i en god mening, var kommet til at sige det i bussen. Ja, han var kommet til at vise mig. Det var på et stykke papir, han var kommet til lige hurtigt at vise det. Ikke? Og det er jo... Og det indprinter sig jo i dit hoved, og når du så står der, hvor det virkelig, som Henrik også siger, det er det der splitsekund, hvor alle tanker går igennem hovedet på en, og så griber du det mest naturlige, og det mest naturlige er måske lige der at følge det, du har set sidst, og det var den side, han sparker i, så det følger man jo. Selvom man har så stærk tro på ens egen strategi, så kan det alligevel ændres. Husker du det spark, Henrik? Ja, jeg husker det meget, meget tydeligt, og som glødende OB-tilhænger var det jo selvfølgelig rigtig ærgerligt. Jeg havde det sådan, at jeg tænkte, okay, 1-0, så tager vi dem på hjemmebanen. Det gjorde vi desværre ikke. Men jeg vidste jo ikke det, som lå bagved, så det var en enormt interessant historie sådan at få bygget ovenpå bagefter.